God aften, kære mennesker. Der er mange grunde til, at jeg elsker sociale medier, og et af dem det er, at man kan få lov til at kigge ind i et yderst redigeret lille bitte hjørne hos mennesker, hvis... Hvad er det, jeg vil sige? At man kan få lov til at kigge ind hos mennesker, man overhovedet ikke kender, og så viser de en lille bitte, bitte redigeret del af deres liv. Og jeg følger en her på Instagram, som jeg simpelthen synes, hun er noget af det kæreste. Og hun har lige lavet en Insta-story, hvor hun fortæller om, at hun i morgen får en massør hjem, fordi at, ja, hun skal have en massage. Og så ligger hun i sin seng og siger, hvad skal man barbere ben? Skal man tage opvasken i køkkenet? Og hun havde vist ovenkøbet gjort rent. Og hvad for en BH skal man have på? Og... Altså, hun gør så utrolig mange tanker, og hun kalder sig selv overtænkning. Og jeg kom simpelthen til at grine, da jeg hørte hende sige det. Fordi jeg tænkte bare, den der massør, ikke, er efter... Jeg tror, det er rimelig safe at sige, at vedkommende er fuldstændig pisse ligeglad med hende. Forstået på den måde, at når der kommer en massør ind, så har jeg så svært ved at forestille mig, at man går op i, om der er barberet ben, hvad for nogle underbukser der er på, hvilken BH der er på, om badeværelset er rent, og tusind praktiske ting. Ikke? Det kan godt være, at hvis man satte 10 massører op, så ville 2 af dem måske tænke et eller andet om det. Men who the fuck cares? Nogle gange, så tror jeg, at det kan være rigtig, rigtig, rigtig gavnligt at huske på, at man faktisk er overordentlig ubetydelig for langt de fleste mennesker. Altså overordentlig ubetydelig. Og jeg kan huske, at da jeg var yngre, der gik jeg enormt meget op i, hvad folk tænkte om mig. Men det, der også var sjovt, ikke? Det var, at jeg tænkte enormt meget over andre mennesker. Altså sådan helt sindssygt meget, og havde alle mulige meninger om dem og alt muligt. Og da jeg holdt op med at tænke en hel masse på andre mennesker, fordi jeg blev optaget af noget andet, så holdt jeg op med at tænke over, om de tænkte på mig. Og jeg forstår hende virkelig, virkelig godt. For jeg ved godt, hvordan det er, når det der det bare kører op i hovedet. Og noget af det mest effektive, det kan altså virkelig være at minde en om. Altså, tror man seriøst selv, at man er så vigtig? Altså, helt ærligt. Man er vigtig for de mennesker, der elsker en. Og de mennesker, der elsker en, hvis de ellers har deres værdier i orden, de vil skide på, hvordan ens badeværelse ser ud. De mænd... Nu ved jeg ikke, om det bliver too much information her, ikke? Men de mænd, der vil give en vidunderlige erotiske oplevelser, så man flyver op til Gud og rundt om solen og månen, ikke? Altså, de går simpelthen ikke op i, at man har barberet ben eller ej. Det gør, altså, jeg har været sammen med en del, ikke? Jeg har aldrig hørt nogen sige noget om det. Der er simpelthen så meget, som man kan gå og bekymre sig om, som er fuldstændig ligegyldigt for andre. Og det kan altså være så fint at lige huske sig selv på det indimellem. Og sige, altså... Er jeg seriøs? Er jeg virkelig så vigtig for en eller anden person, der bare kommer ind, skal levere noget massage og gå igen? At det på nogen måde skal have lov til at optage min hjerne, hvad vedkommende muligvis måtte synes? Altså, stop, stop, stop. De er der måtte have fulgt mit arbejde her igennem de sidste 12-15 år. I vil vide, at jeg er... i den grad fortaler for, at man elsker sig selv, og man giver sig selv selvkærlighed. Ikke? Men nogle gange, så skal man bare også vide, hvornår, at man skal sige til sig selv, vil du være skattepige? Stop. Ja, det er ordene. Kan I have det godt, søde mennesker? Tak fordi I ser med. Jeg kan lige se hernede i kommentarerne, at der er nogle stykker, jeg kender. William, min gode venindes søn, er der. Hvem har vi mere? Så har vi nogle forskellige folk. Jeg synes også, jeg så hende der rygrede til regnorm, eller hvordan det nu er. Vi har Silkeborg på vores idé med. Hyggeligt. Ja, dejligt, I er derude. Men mennesker, kære mennesker,
stop, stop, stop. Så vigtig er man ganske enkelt heller ikke. Kan jeg det godt? Tak fordi at I følger med derude. Nå, skal vi have stoppet der?